Lige nu der står jeg ude for en koncertsal i Tivoli i København, hvor Askepot The Musical spiller. Og det er en musical, som jeg spiller med i. Jeg har aldrig nogensinde lavet teater før, jeg har aldrig lavet musical før, jeg har aldrig sunget og danset før. Men det gør jeg nu, og det er noget af det sjoveste, jeg længe har prøvet. For et års tid siden der blev jeg spurgt, om jeg ville være med, og jeg endte med at sige ja, fordi jeg gerne vil give mig selv en udfordring. Og i dag så tager jeg altså jer med backstage på den her musical. Jamen, nu står vi inde i koncertsalen, hvor vi havde premiere for nogle uger siden, og hvor vi spiller næsten hver aften. Vi spiller i øjeblikket fra onsdag til søndag, og om lørdagen der spiller vi 2 forestillinger. Det er virkelig intenst, men det er også virkelig, virkelig sjovt. Samtidig med, det er hårdt, og lige nu jeg er simpelthen så træt, fordi vi spillede forestilling til sent i går aftes, og skal spille her om halvanden times tid. Lige nu der er der sådan lidt stille her omkring, fordi folk er først lige begyndt sådan at møde ind. Så begynder folk stille og roligt at varme lidt op. Folk begynder at tage makeup på, tage kostymer på, så samles vi alle sammen, inden vi så skal lave forestillingen. Og jeg tror, at der er udsolgt i dag faktisk, hvor vi laver det her. Så jeg tænker, at jeg lige måske lige giver en lille rundtur, og så skal vi op i garderoben og varme op. Nu står jeg faktisk op på scenen, og det her det er jo udsigten, når man står heroppe. Man bliver egentlig blændet ret meget af de store lamper. Så kan man ikke se så meget publikum, men alligevel bare det her med at fornemme sådan en fyldt sal. Det er virkelig sjovt. Scenografien, man kan ikke se så meget lige nu, men når showet starter, så kan man se det hele. Kommer sat med en stige der. Her der er der også nogle skærme, der åbner og lukker, og så bliver der skubbet alle mulige forskellige møbler, hvad jeg vil sige. Det her det er for eksempel et køkken. Den gode fe kommer blandt andet ud herfra. Så sidder han derinde, og gryderne vælter, og i går havde vi en forestilling, hvor der var en gryde, der trillede ned til publikum og sådan noget. Altså, der sker alt muligt. Det er skide sjovt. Alle mulige rekvisitter. Jeg kan se her, der står der Rasmus B. Det er mig. Det vil sige, at det her, det er nogle af mine rekvisitter. Her der har jeg blandt andet nogle invitationer, jeg kommer ind med. Jeg har sådan en papirsrulle her, som, altså, der står jo faktisk ikke noget på den. Jeg står bare kan replikken i hovedet. Men det skal ligne, at jeg står og læser op. Fra den her. Nå, nu skal jeg lægge rode i den, fordi der er jo egentlig en system sådan der. Her, der kan I se, der står der alle mulige forskellige falske grøntsager, alt muligt. Men jeg tænker, lad os prøve at hoppe op i garderoben og se, om der ikke er kommet nogen der. Men herinde, der har vi min garderobe. Jeg bor sammen med 2 af de andre, nemlig Christoffer, der spiller prins, og Pelle, der spiller den gode fe. Her der sidder vi sådan og gør os lidt klar. Det er mit bord, det her. Jeg har fået et kursus i, hvordan man skal lægge make-up'en. Der er noget puder, der er noget foundation og lidt forskelligt, som man så sidder og hygger med. Og det er faktisk altså noget af det hyggeligste på den her produktion, det er, når vi bare lige sidder og lige gør os klar, og man kommer lidt i stemning, man hører lidt musik og bliver lidt hypet på, og man kan se, okay, publikum begynder at komme ind i koncertsalen nu og så videre. Og nu ved vi lige om lidt, så skal vi altså bare præstere. Det er virkelig fedt. For helvede, hvor du skal ikke give mig det chok der, det kan jeg godt fortælle dig. Nå, men det er Pelle. Yep. Og det her det er Christoffer, som spiller prinsen. Næsten alle scener, jeg har, det er sammen med Christoffer. Ja, det er svært. Sådan det dog. Nu står vi ude på toilettet i garderoben. Drengene de sidder og steamer deres stemme derinde for at varme den op. Måden, jeg varmer op på, det er ved at afspille noget klaverspil her. Og så sige nogle toner, der ligesom passer til klaveret, som jeg afspiller. Så det er det, jeg skal gøre nu, og det gør jeg inden hver forestilling. Det er pissegodt, det der, Arle. Har du lige været inde og filmet, om han lavede det her? Tænk, at han gerne vil have det med. Det er imponerende. Det lyder så teenage. En fed opvarmning. Hvor meget gav mangler. Hvad siger I? Det var pissegodt. Nu har jeg lige sat mig nede i salen, og grunden til, at jeg har det, er fordi, jeg tænker, jeg skal lige snakke lidt om, hvorfor har jeg valgt at sige ja til en musical. Fordi det er jo aldrig noget, jeg har lavet før. Jeg har stort set ikke lavet skuespil, jeg har aldrig sunget, jeg har aldrig danset. Og jeg har heller ikke set voldsomt mange musicals. Men jeg valgte at sige ja, da jeg blev spurgt for det over et år siden snart. Simpelthen fordi, jeg så det her som den ultimative udfordring. Nu har jeg lavet videoer på YouTube i snart 12 år, og det er jeg rigtig glad for. Jeg elsker at lave de her videoer, men jeg kunne også mærke, at jeg på en eller anden måde havde brug for, at der skulle ske noget andet. På en eller anden måde få tingene lidt på afstand og lære noget nyt, udfordre mig selv. Og der så jeg det her som den mest skræmmende og mest ypper
agtige udfordring, jeg overhovedet kunne give mig selv. Så derfor valgte jeg at sige ja. Og det betyder så, at nu har jeg været igennem et langt prøveforløb sammen med resten af castet, sammen med hele ensemblet, sammen med hele holdet. Og det har simpelthen været så sjovt. Altså det er, jeg tror, det er en af de sjoveste arbejdsopgaver, jeg har stået over for det her. Så jeg er simpelthen så glad for, at jeg har sagt ja. Og jeg nyder virkelig at lave forestilling nærmest hver eneste aften. Og jeg er så glad for, at vi skal gøre det i så lang tid. Det er intenst, det er hårdt, men det er virkelig, virkelig sjovt. Og det er enormt lærerigt. Nu er vi kommet til noget af det, som jeg glæder mig allermest til på de dage her, hvor vi laver forestilling. Og det er, at vi tre drenge her, vi sætter i garderoben, og så lægger vi make-up. Yeah. Fordi det skal vi jo have på, når vi laver sådan en forestilling her. Det skal vi have på. Ja. Rampland glæder sig bare til at komme ind og lægge make-up sammen med drengene. Det er kommet til det bedste punkt på dagen, hvor jeg skal lægge make-up. Jamen, jeg synes bare, det er hyggeligt at sidde her med jer. Lige måde, mand. Tak for det. Sådan der. Så er der sgu lagt make-up. Må jeg se en gang? Prøv lige at se. Er det godkendt? Ja, det er sindssygt, det er godkendt. Ja, sindssygt, det er godkendt. Nu der skal vi have lyd på, og vi har alle sammen lige sådan en kasse, hvor vores navn står på. Fordi så har vi en mikrofon, der passer til vores hoved. Må jeg høre en masse der? Ja, det kan du tro. Askepot. Det lyder dejligt. Det lyder dejligt. Tak. Godt. Det er mig, der takker. Nu kan man faktisk se på skærmen der, inde på scenen, der er der en masse af dem fra ensemblet. De står og er ved at varme op, fordi de skal danse en hel del mere, end jeg i hvert fald skal. Jeg danser ikke så meget. Jeg har lige et par trin, men de skal lige være varme. Og der er det mere stemmen, når jeg lige skulle varme op før. Jamen, så synes jeg, vi skal gå ind og klæde om. Her, der har vi min garderobe. Jeg har den sammen med Christoffer, ham der spiller prins. Vi hænger meget sammen på den her forestilling. Alle hans ting er her, mine ting er her. Det er primært den her jakke, der ligesom er mit hovedkostyme. Ellers så har jeg tre kostymer i alt, som jeg skifter imellem. Men jeg er klart en af dem, der skifter mindst. Nu skal jeg lige have det første kostyme på, som jeg selvfølgelig har på i den første scene, inden vi skal ind og samles lige om lidt. Nu har jeg mødt kongen, ikke bare i stykket, men jo også i musical-verdenen. Ah. Stig for fan. Det er din sidste musical. Den afgående konge. Den afgående konge. Ja. En fornøjelse at spille med dig. I lige måde. Tak. Det er jeg glad for. Jeg glæder mig til hver eneste dag. Men det gør jeg også, virkelig. Det gør jeg. Jeg glæder mig til, at vi om en time går på scenen igen. Ja, det er crazy. Ja. Det bliver sgu godt. Det er en fornøjelse. Hver eneste dag er en kæmpe fornøjelse. Det fed det. Musik. Mm. Og skønne kollegaer. Mm. Dejligt at være med rundt. Jamen, det er skønt. Det er skønt. Nu er der virkelig begyndt at komme folk. Alle er stort set mødt nu. Der er tre kvarter, til vi går på scenen. Nu har vi lige en samling, hvor vi lige får at vide, om der er beskeder, om der er nogle ændringer, noget vi skal tage højde for osv. Og det er vores forestillingsleder, Ditte, der står for det. Nu er vi så backstage, som vi overhovedet kan være. Som I kan fornemme, lyset er blevet dæmpet. Det er blevet meget blåt, fordi nu er vi altså lige ved at være klar til show. Inden bag det her scenetæppe, der gemmer publikum, så man kan fornemme summen fra folk, der er begyndt at komme ind i salen. Rekvisitterne til den allerførste scene, som jo er sådan en fashion show, er klar. Vi har Andrea med i dag, som spiller Lille Ella, Lille Askepot, fordi der er en børneudgave af Askepot med i starten. Hun er barn i starten i hvert fald. Stine er ved at varme op, som er en del af ensemblet, og jeg skulle være klar. Jeg glæder mig. Sådan en som mig, chanceløs med sådan en som dig. Jeg vil jo godt, at det er langt, langt, langt ud. Men det her hjerte, det siger bang, bang, bang. Nu det er bare dum fantasi. Jeg kan ikke give dig det halvkongelige land. Jeg kan ikke synge store sange som en. Jamen, så har vi simpelthen spillet forestilling. Det gik super, super godt, synes jeg. Der var dejlig stemning i salen. Man bliver helt hypet op af hinanden på scenen, men selvfølgelig også dem blandt publikum, der bare løfter en, når man kommer ind til sidst og klapper, og de griner undervejs osv. Kæmpe fornøjelse. Jeg er så glad for, at jeg er med på det her eventyr, og jeg glæder mig til de næste mange uger og måneder, er det jo faktisk, at skulle spille og turnere med den her forestilling. Det er en kæmpe fornøjelse. Jeg er så glad for, at jeg udfordrer mig selv med det her, fordi jeg kan mærke, at jeg udvikler mig, og det tror jeg er super, super vigtigt. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, vi ses i min næste video.